Vi lige lidt mere med på egen film. Du kan huske at like alle mine filmer ude på YouTube, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Til en verden, som jeg ikke helt forstår. Det gik jo lige så godt, var med på beatet, fundet meningen med livet. Yeah.